Hej, i denne opgave skal jeg ligesom bevise, at tæthedsfunktionen har et globalt maksimum i my, eller middel. Først vil jeg så gerne lige tegne en typisk tæthedsfunktion. Den ser typisk sådan her ud. Så lige et koordinatsystem. Ligesom y-aksen, x-aksen. Så den typisk noget sådan ud. Den har ligesom den her klokkeform. Og det vi ligesom gerne vil bevise, det er så, at det her toppunkt, jeg har her, at det ligesom så er my. Og måden vi så gør det på, det er så, at vi gerne vil finde det sted, hvor vi ligesom kan tegne en tangent, som har hældningen 0. Så skulle jeg gerne se, for det skulle gerne se sådan her ud, at vi ligesom har tangent heroppe, hvor hældningen altså er 0. Og måden på, at vi gør det, det er så ved, at vi differentierer. Og så, nu vil jeg så lige tegne formlen. Vi skal differentiere, det er formel 266 for, jeg kan bare lige skrive det. Formel 66, og den ser altså sådan her ud. Så 1 over, spredning gange kvadratrunde 2 gange pi gange e i minus en halv. Bum. Ja. Bum. Det er så den her formel, vi har. Og den fortæller os ligesom, hvor det er henne, der vi er på grafen. Og vi vil så gerne finde det sted på grafen, hvor hældningen er 0. Det vil så sige, at vi så skal ligesom differentiere den. Og så når vi så kigger på den, så skal vi så se, at for at differentiere den, kan vi bruge formel 131, hvor at så vi bare kan, hvor det så kun er f af x, vi skal differentiere. Vi kan så se det, at det er nemlig en konstant, den kan vi bare lade stå. Det vil altså sige, at det er så kun den her del, vi skal ligesom, differentiere eller finde. Vi kan så også se på den, at det så er en sammensat funktion, hvilket betyder så, at vi skal bruge kædereglen, eller vi så skal finde indre og ydre. Så ja, vi starter med ligesom at finde indre og ydre. Så indre, lad os starte med ydre faktisk. Så ydre i det her tilfælde er ex, og indre i dette tilfælde er så, det her hedder minus halv minus my spredningen ja. Så skal vi så differentiere dem. Så ydre differentieret er heldigvis bare ex. Men indre differentieret er lidt sværere, fordi når vi kigger på den, så er det lige lidt kompliceret. Men vi kan faktisk bare her igen bruge kædereglen, fordi det her er også en sammensat funktion. Så vi kan igen bare differentiere den. Så det laver jeg sådan et pi ned her til sådan en arbejdsboks. Ja, og så i den her arbejdsboks, der gør vi bare det helt samme, vi har gjort heroppe, men så bare kun med den her. Så vi starter igen med indre
Jeg lige lave sådan en. Bum. Ændre. Og det er jo så i det her tilfælde. Det vil så være x minus my divideret med spredningen. Ydre er, det vil så være minus halv gange x x i anden. Yes. Og det her i indre kan vi faktisk bare omskrive til, for at gøre det lidt nemmere, det er lidt svært at differentiere det der, så vi kan starte med lige hurtigt at omskrive det til x over spredningen minus my divideret med spredningen. Og det her kan vi faktisk også omskrive, så det bare bliver endnu nemmere for os at differentiere det. Så det omskrive til 1 delt spredningen gange x minus my divideret med spredningen. Bum. Yes. Vi så differentierer det. Når vi kigger på den her, så ligner det ret meget noget. Det ligner det ret meget en lineær funktion. Og her kan vi så bruge formel 131. Jeg kan bare skrive det noget formel 131, som så siger, at det bare er hældningen, vi skal tage. Og det vil så være i det her tilfælde bare være det her, som så er 1 divideret med spredningen. Yes. Så godt. Og så bevæger jeg os ned til den ydre her. Den er meget klassisk. Nem at differentiere. Den hedder så bare der er det, vi skal gøre bare, vi siger minus halv gange 2 gange x 2 plus 1, fordi det kommer derned, og det giver så bare minus x. Yes. Ja, og det er det, vi skal gøre nu, er, at vi bare sammensætter den. Gør lige herover i den her lille boks herovre. Så det vi så gør, er, at vi indsætter vores indre heroppe ind i vores differentierede ydre, og ganger den så med vores differentierede indre. Det kommer til altså til at se sådan her ud. Minus x minus ny spredningen gange 1. Det er med spredningen. Ja. Så det er så vores indre herfra. Så det vi skal gøre nu, det er så, at vi så ligesom skriver den hele sammen, sammensætter den hele. Det vi skal gøre, det er, at vi starter ligesom bare fra en ende af. Så vi så f mærke. Fordi vi har ligesom den her, og så skal vi ligesom gange den så med, som vi gjorde før, vi har vores indre her, og så skal vi gange med vores differentierede ydre. Det er også, ja, fordi igen, jeg har bare vores normale indre her, så ganger vi så med vores differentierede, hvad hedder det nu? Jeg tror, hvad det er. Ja, vores indre, differentierede indre, og den kommer så til at se gange minus. Bum. Det er så den hele sat sammen. Og så med det her minus kan vi faktisk rykke alle steder vi har, fordi vi har forskellige faktorer. Så det er lidt lige meget, hvor minuset her står. Så det rykker jeg bare herop foran. Så faktisk bare kommer til at stå minus her, så vi ligesom bare fjerne det her. Bare for det bliver lidt nemmere. Det vi så nu skal gøre, det er så, at vi skal så sætte f
mærke x til 0. Fordi vi ligesom gerne vil finde ud af, der hvor tangenthandling er 0. Ja, ligesom der hvor toppunktet er. Jeg synes, vi gerne vil sætte hele, ligningen, store ligning, til at være 0. Yes. Og nu, når vi har det her, så kan vi give 0. Her kan vi så bruge 0-reglen, fordi det vi har her er bare en masse forskellige produkter. Og det 0-reglen siger er, når man ganger to tal sammen, for ligesom at en af det skal blive 0, så må en af tallene være 0. Det vil sige, ja, der er ligesom noget her, der skal være 0. Og der kan man så gå sådan lidt detektiv igennem, og de forskellige led igennem, og se om, ja, om kan de være 0. Fordi det er der jo nogle af dem, der skal være, eller en af dem, der skal være. Så vi kan bare tage det fra en ende. Så vi starter med den her. Minus 1. Divideret med alt det her. Kan den være 0? Det kan den faktisk ikke. Det er ikke muligt for den at være 0. Fordi det er bare en konstant. Så den kan ikke være 0. Så har vi den her e opløftet i alt det her. Og den kan heller ikke være 0, fordi det er faktisk en eksponentiel funktion. Og som vi ved, så kan de ikke være 0. Fordi de ser jo typisk sådan her. Så. Enten sådan her. Sådan her. Okay, måske ikke lige det ikke. Men normalt så rører de aldrig 0. Og jeg er ligesom konstant voksne. Så den her kan altså heller ikke være 0. Men så har vi så her x minus y divideret med spredningen. Kan det være 0? Ja, det kan det godt. Det kan faktisk rigtig godt være 0. Så det er en mulighed. Og så har vi så den sidste her. 1 divideret med spredningen. 1 divideret med et eller andet. Kan det være 0? Nej, det kan heller ikke være 0. Det vil sige, det eneste, der kan være 0 her, det er faktisk x minus my divideret med spredningen. Så vi kan faktisk se bort fra ligesom alt det andet, bortset fra det her. Så det eneste, vi kan gøre nu, det er, at vi bare skal løse ligningen. Altså det, man så starter med at gøre her, det er så, at man så ligesom bare vil dividere, spredningen på begge sider. Så det så hedder x minus my er lige med. Ja, så ganger jeg jo så sigma over på den anden side. Og sigma gange 0. Det er jo 0. Bum. Så det er jo pænt simpelt, hvad man gør her. Har minus my. Så bare sige, at det er så faktisk i virkeligheden. Lad os bare skrive det ned. Det så er x er lige med my. Så det vi så bevist, det er så, at, det her punkt heroppe, at det ligesom, at det har x-værdien my her. Ja, det punkt, som har en ændring på 0, har her. Så på den måde har vi ligesom bevist, at det her hænger sammen. Ja, altså nu er det slut. Vi så finde ud af, om det så my er lige med 0 der. Om det så er et globalt eller ligesom lokalt toppunkt eller maksimum. Så vi vil ligesom gerne håbe på at finde ud af, om det er ligesom et globalt maksimum. Og en måde, vi kunne gøre det på, det er ved at se, hvordan fortegnene ændrer sig på, x. Og det kan vi jo gøre på den her måde. Vi starter lige hurtigt med at skrive ligningen op. Så.
Så det vi så nu vil gøre, det er så, jeg kan lige lave sådan en lille boks her, demonstrere. Vi kan så indsætte et tal, der, altså et tal, som er mindre end my. Det lige er her, hvor, ja, det er my. Det er så bare, ja, det er bare 0, det ved vi jo. Og så et tal, hvor at, x er større end my. Og så ud fra det her, kan vi så gerne kunne se, ud fra hvilket fortegn det er. Ja, om den er voksen eller aftagende. Og så, ja, på den måde kan vi ligesom se, om det er globalt maksimum. Det er ligesom start her. Det her, du putter noget ind, der er mindre end my. Altså, det vil jo stadig altid være, minus, fordi jeg foretegner minus. Så du sætter noget ind der, det vil stadig være minus. Så er man en eksponentiel funktion, det er en eksponentiel funktion, så den vil aldrig blive minus, den kan aldrig være negativ. Så derfor vil det foretegn altid være plus hernede. Så den her til gengæld, hvis du sætter noget tal ind, der er mindre end, my, det kan være, ja, 8 minus 10, så får du jo et negativt tal. Her. Det vil altid blive, noget positivt. Altså, hvis vi kigger på de her fortegn, så kan vi så se, at her, hvis x er mindre end my, der vil den altid være voksne, fordi det slutfortegn, vi får ud, minus gange plus gange minus gange plus, det vil altid blive noget positivt, i meget, hvilket her dublant, det vil sige, den så er voksen her. Så hvis vi bevæger os herned til, hvor x er større end my, skal vi så det igen. Det her, det vil stadig være minus. Bum. Det her, det vil så stadig, være positivt. Så her, kan man så sige, det vil, lad os bare bytte om, det vil så 10 minus 8, det vil så blive positivt. Den sidste her, det vil stadig også være positiv. Der får vi så hernede, altså minus gange plus gange plus gange plus. Det vil jo altid til sidst give noget minus noget. Det vil så sige, at tallet som er aftagende, altså hældningen. Det skal sige, at det er så hældningen her, altså hældningen på lige meget, hvad for noget tal du sætter den her, så længe det er mindre end my, vil være noget positivt. Det vil sige, det vil altså være, altså bare lige tegne den. Det vil så tangenten her vil så altid være, ja, positiv. Tangenten her vil så altid være negativ. Det er så det, vi har fundet ud her. Det vil så sige, at det vi har her, det må så være et globalt toppunkt, eller et globalt maksimpunkt, fordi alt andet, der er mindre end my, alt der er større end my, det er aftagende, og alt der er mindre end my, det er, det er voksne, ja, alt, hvis x mindre end my, så er det så voksne, og hvis x er mere end my, så er den så aftagende. Ja, det er jo så bare en måde på, vi kan se, at det så er et globalt toppunkt.